Men det kan BP ikke selv bekræfte. Talsmanden fra BP siger, at aktionen fortsætter som planlagt, og en status ventes først senere. God aften og velkommen til torsdag aften her på News. Lidt om den kommende time her på kanalen. Om lidt sætter vi fokus på oliekatastrofen i den mexikanske golf, og vi har fået besøg her i studiet af Søren Weiss Hartmann. Han er ekspert i olieboringer, og vi vil blandt andet spørge ham om, hvad præcis det er, BP gør for at standse udslippet lige nu. Og så velkommen til dig, Søren Weiss Hartmann. Tak. Du er det, man kalder drilling supervisor, og det betyder altså på dansk boreleder. Og du har det overordnede ansvar for en olieboring for eksempel, og så har du også blandt andet arbejdet for BP. Vi ved så ikke, om det er lykkedes nu at stoppe det her olieudslip, men det man forsøger, det er jo at sætte en prop i. Det er korrekt. Populært sagt. Prøv at forklare os, hvad er det, man forsøger at gøre? Vi har en grafik, som kan hjælpe os lidt på vej. Den viste vi også i går, der kunne vi ikke rigtig forklare det. Det man har gjort her, det er via den, der hedder choke valve, og over på den anden side, den hedder faktisk kill valve. De hedder faktisk choke and kill line. Det er de to røde, der går ned langs. Det er de to røde liner, som går ned langs BOP'en. Det er den, vi ser i midten. Og det er der, hvor selve olieboringen... Præcis. Ja. Der har man så pumpet det, der hedder en top ned igennem, og på den måde... En topkill, det skal vi så også lige have forklaret. Ja, det er faktisk det samme som, når man normalt dræber en brønd, når man har et normalt killjob. Ved en normal brønd har man forbindelse til brønden, og så via et borerør pumper man så tungt boremudder ned i bunden af brønden. Ideen med at pumpe tungt eller tungere boremudder ned er, at det holder formationstrykket tilbage. Altså, det holder olien tilbage? Det holder olien og den gas, der måtte være dernede tilbage. Normalt, når man borer, så har man mudder nede for at holde det tilbage. Men hvis mudderet er for let, så kan man pumpe tungere mudder ned, og så holder den så olien og gassen tilbage. Normalt, når man har sådan en kildeoperation, så pumper man det ned igennem borerøret, som er i bunden af brønden, og så kommer det op fra nedenaf og op efter. Men når man har et topjob, som i det her tilfælde, så gør man det fra ovenaf. Altså en boring, der er løbet løbsk. Præcis. Ja, i det her tilfælde er det, man bruger et topjob, fordi man ikke har en borerig på toppen, og fordi man ikke har forbindelse ned til brønden. Så det vil sige, at man kan ikke komme ned med et borerør i brønden. Altså man kan ikke komme ned og ramme... Man kan ikke komme ned og ramme det rør, der går ned til oliereservoiret. Ned det er det, man ikke borerør. Man kan ikke komme ned. Man er nødt til at angribe det ovenfra. Og må jeg lige spørge om en ting, inden jeg går videre. Det er den her grå dims her, som vi ser. Det er jo egentlig den, der oprindeligt skulle have stoppet. Det er korrekt. Hvis der går noget galt, så skal den automatisk sige plop. Og det var det, den ikke gjorde. Det er en blowout preventer, som har en del knivventiler, der går ind og lukker. Og hvis man får hydrokarboner, altså olie og gas til overfladen, så går man ind og lukker dem der, og så holder man så trykket nede i selve brønden. Og så er det, man så kan pumpe ned i brønden og øge muddervægten, og ved at øge muddervægten øger man det hydrostatiske tryk og holder olie og gassen tilbage i reservoiret. Så en slags ventil, kan man sige? Nej, ja, det her det er en ventil, men det er en prop? Ja, ikke en prop, for det er en væskeprop, kan man kalde det. Så det kun siver lidt op? Nej, det siver slet ikke noget op. Okay. Fordi det hydrostatiske tryk nede ved bunden er højere end det tryk, der er i formationen. Det vil sige, at olien bliver, hvor den er. Og det er altså ligesom en sådan stempelkaffe? Præcis. Og det man så har gjort her, det er, at man har pumpet det ned via de to liner på hver side af BOP'en. Og når man så har pumpet ned, så pumper man med stor tryk og stor hastighed, og så kommer det ned, og så fortrænger det så olien, og på et tidspunkt opnår man så stort tryk i brønden nede ved reservoiret, at det tryk er større end det tryk, der er i selve reservoiret. Så man lukker simpelthen? Man lukker simpelthen. Og det er både mudder og cement, ved jeg også. Det er mudder, man pumper ned, og så kommer der cement bagefter. Det lyder jo simpelt. Det lyder meget simpelt. Ja. Hvordan kan det være, at man ikke har gjort det her noget før? For det første, så skal man ind og analysere for at finde ud af, hvad der er gået galt, og hvad er det, vi har? Hvad er situationen dernede? Man har ikke haft kommunikation efter, at riggen sank. Så har man jo ikke haft kommunikation med brønden eller med BOP'en. Man har ikke haft nogen idé om, hvad der sker dernede. Så det først, man skal gøre, det er at indhente alle de oplysninger, al den information, man kan få om, hvad er status dernede. Hvordan gør man det? Ja, det er jo noget med at analysere og finde ud af, hvad er status på brønden, hvordan flower den, og hvad har vi. Nej, det gør man ikke. Man simpelthen sætter sig bare ned og analyserer og finder ud af at lave nogle beregninger, og hvad er trykket osv. osv. Og når man så kommer frem til, at man kan lave sådan et topkill her, så er det så, at man skal ned og have
forbindelse til den her BOP. For når man pumper ned på hver side ind igennem BOP'en, så sidder der nogle ventiler. Det er sådan så, at når man har med undervandsboringer at gøre, så er alt fjernstyret. Og de ventiler, de er lukkede, så dem skal man have åben igen, så man får kommunikation ind til selve brønden. Det her, vi viser på skærmen nu, det er simpelthen live-billeder. Det er direkte billeder ned fra 1500 meter. Kan du fortælle, kan du se, hvad det er, vi ser? Umiddelbart, så er det svært at se. Det er lidt tæt på, men... Det ligner sådan en ordentlig... Ja, det er det. Det kan være et af de tools, der er på ROV'en. ROV'en er en fjernstyret ubåd, som man sidder op på overfladen og styrer, og den har kamera, og den har en værktøjskasse med ned med forskellige ting og sager. Her er det så en svensknøgle, og så kan man gå ind og skrue ventiler af og justere osv. Det er altså arbejde, der foregår på 1,5 kilometers dybde, det her. Hvad indebærer det? Det betyder jo altså, at man ikke kan sende mennesker ned. Det er maskiner, man sidder og fjernstyrer. For det første så gør det i selve designfasen, at alt skal kunne opereres og betjenes via sådan en ROV. Det er nummer 1. Og nummer 2, ROV, Remote Operated Vehicle, det er en fjernstyret ubåd, som sagt. Og når man så er i gang med selve operationen, jamen, så skal alt foregå via sådan en ROV. Og sker der sådan nogle ting som det her, så kan det jo være, at der er nogle flancher eller nogle ting, som man skal stramme eller løsne, som ikke er beregnet på det. Nu bliver billedet lidt større, og vi ser dem altså, der sidder så en mand 1,5 kilometer oppe og kigger på det billede, og så har han et joystick og styrer den her. Nu er billedet blevet større. Kan du se, der kommer noget ud der til venstre og højre? Jeg kan ikke se specifikt, hvad det er. Det er meget svært at se. Men det, jeg kunne forestille mig, det var toppen af BOP'en, hvor at rejseren går op, og det er der, hvor den så er knækket. Altså toppen af boringen? BOP'en sidder på toppen af brøndhovedet oven på brønden. BOP'en, det er en blowout preventer. Det er en serie af knivventiler, der sidder og skal kunne lukke i tilfælde af, at der kommer olie op. Oven på den, der sidder så det, der hedder en riser, som forbinder brønden op til selve boreriggen. Nu er det jo sådan, at boreriggen ikke er der ikke mere. Og den rejser er så faldet ned på bunden og knækket lige over BOP'en. Og det er sikkert det, vi kan se her, hvis jeg kan tyde det rigtigt. Så det, vi ser horisontalt, det er rejseren, der er knækket. Lige der, hvor svensknøglen er, det er faktisk højst sandsynligt knækket på rejseren. Så det er faktisk selve knækkødt, vi ser der? Præcis. Altså det er et rør, der egentlig skulle stå lige op i luften. Det skulle stå lodret op. Lodret op, men vi kan se, det ligesom er bøjet bagud i billedet, ikke? Man prøvede jo først at stikke både et sugerør og en klokke oven på udsivning og sådan noget. Ja. Det gik ikke. Den klokke, man satte ned, det var for at suge selve olien op, og der blev så dannet hydrater, altså is i, så det frøs til. Det gør der typisk, hvis man er meget langt nede, og der er gas. Så satte man så i rejseren, den er 1500 meter lang, den ligger hen af bunden, og inde i rejseren, der ligger så selve borerøret. Det man så gjorde, det var, at man satte et tool ind for enden af rejseren, for der kom også olie ud. Og der satte man et tool ind, og så sugede man olien op der. Så den olie, der kom ud fra enden af rejseren, den har man så suget op til skib på overfladen. Så det, der man sugede op, men det, der så var problemet, det var der, hvor rejseren var knækket? Ja, og det er det, vi ser her. Det er selve knækket på rejseren. Så ved hele misæren, det er faktisk den, vi har i billedet lige nu? Det er den, men det er jo ikke nok bare at stoppe den her lækage her, fordi vi skal jo have brønden under kontrol, så vi kan fjerne BOP'en, og vi kan få forsejlet brønden fuldstændig. Og det er jo så det, vi har gjort, eller det, de har gjort med det her topjob, eller topkill, hvor de pumper boremudder ned, så man får et øget hydrostatisk tryk på bunden, der holder olien og gassen tilbage. Og når det så er på plads, og brønden er dræbt eller slået ihjel, så tager man så bagefter og cementerer den, og så sætter man en cementblok, og så er den forsejlet. Jeg tænker på, når man sådan sætter en prop i sådan en løbsk borerig, risikerer man ikke, at det hele det brister, at det eksploderer, at der er et eller andet tryk, der ikke kan blive holdt nede? Det kan ikke eksplodere som sådan. Der er ikke nogen, den gas, der måtte komme op, eller den olie, der er ikke noget, der kan antænde det. Men det, der kan ske, det er jo, der vil komme en trykopbygning nedunder. Men det er jo så ideen med det her tunge boremudder, at boremudderet faktisk er tungere end selve den olie, der er, og det holder så... Det kan simpelthen holde det. Det holder det tilbage, og så oven i det, fordi boremudderet, det er jo ikke noget, der varer evigt, så sætter man så en cementblok. Og det er cementblokken er faktisk bare en ekstra sikkerhed? Eller det man vil ikke forlade brønden uden cementblok. Men det, man vil gøre, det er, at man vil sætte en række cementblokker, eller i det her tilfælde en lang cementblok, der så støber hele brønden til.
Det lyder som om, man sådan prøver sig lidt frem med forskellige metoder. Har man ikke nogen erfaringer med det her? Det må jo være sket før. Det er sket før, at man har haft situationer som det her. Det har været på landrække og på række, hvor der har været mindre dybder. Men man har ikke oplevet det før på 1500 meter, hvor rækken så er forsvundet. Det, der gør det kompliceret, det er jo det, som vi ser her, at selve den forbindelse op til borerækken, den er forsvundet. Så lige pludselig så har man altså ikke den mulighed, hvor man kan fortsætte med borerækken og gå ned med forskellige tools og arbejde. Så brønden er faktisk lukket af for oven med den knækkede rejse, som vi ser her. Så hvordan, når du ser de her billeder, nu forsøger man så at reparere, men får vi nogensinde at vide, hvad det egentlig var, der gik galt, tror du? Ja, det gør vi forhåbentlig. Det, man vil gøre, det er jo højst sandsynligt, når man har fået det hele under kontrol, og man har fået ro på det, og man har forsejlet brønden og sikret den, så vil man gå ned og så hente den her BOP, Blowout Preventer, de her ventiler, hente dem til overfladen. Den vejer nok et sted i nærheden af 400 ton, og så tager man den til overfladen, og så vil man undersøge hele det her system og se, hvad der er gået galt. Men det, der jo oprindeligt begynder alt det her, er det ikke at olierækken eksploderer? Altså, er det ikke der, hvor om så må sige, det problemet først begynder? Ja. Så er det jo klart, at hvis den der rig er forbundet med et fast rør, præcis, så går der jo noget galt med det rør. Det der skulle ske, det var jo, at man skulle have lukket BOP'en. Det skete højst sandsynligt ikke. Og så er der kommet gas til overfladen, og så er den gas, den er blevet antændt på borerækken, og så er den brændt, og så til sidst er den så sunket. Så det, man kan lære det her, det er, hvordan den blowout preventer, den ikke har fungeret. Hvad kan årsagen være? Det er nok for tidlige udtalelser om, hvad årsagen er. Det, man vil undersøge. Men det er nok noget i den retning, man vil gå ind og evaluere alle procedurer og det tekniske osv., når man har fået alle facts på bordet, og så se, hvad kan vi gøre for at forstærke vores procedurer og så videre, for at forhindre det her ske igen. Nu ved vi ikke noget om det. Vi ved kun det, hvad vi skal se på de her billeder, men som du ser det, er der så noget, man kunne have gjort for at gardere sig mod sådan en ulykke som den her? Igen, her kan jeg ikke rigtig svare dig, fordi jeg ved ikke præcis, hvad der er gået galt. Så det vil være gidsninger, hvis jeg skulle udtale mig om, hvad man kunne have gjort her. Men om 4 måneder, når der er kommet en afklaring på det, så vil jeg godt fortælle dig det. Når man har fået hævet den her 400 tons tunge monstrum op fra 1,5 kilometers dybde. Her til sidst vil jeg lige høre, hvor usædvanligt er 1500 meter nede? Hvor usædvanligt er den dybde? Efterhånden er det en meget normal dybde. Man borer faktisk over 2 kilometer, næsten 2,5 kilometer, og producerer fra det i Brasilien. Så det er ikke normalt, men det er noget, der gøres rundt omkring. Det kommer flere og flere i. Der kommer flere og flere i jagten på det sorte guld. Tak skal du have, Søren Weiss Hartmann.